Hey, undskyld. Hvad vil I sige til en gratis restaurantoplevelse her i anledning af Valentinsdag, hvis I bare har lyst til at fortælle mig lidt omkring jer selv? Det vil vi se, at Super. Så får I det af mig. Super. Jeg hedder Rasmus, jeg er 31, jeg er journalist og bor her i København og kommer sammen med Jakob. og jeg er 21 år og studerer russisk. Vi har været sammen i 3 uger. I lige her i starten af januar, så har Det Kongelige Teater holdt en gratis støttekoncert. Der var en lang periode foran selvfølgelig, fordi det var en gratis koncert. Og der mødte jeg Jakob. Vi kan rigtig godt lide at tage ud og spise, og vi kan godt lide at... jeg tror i hvert fald, vi godt kan lide at rejse sammen. Ja. Det bedste ved Rasmus, det er, at han er meget betænksom, og han får mig til at føle mig værdsat og smuk, og så bærer han gode boller til mig. Det bedste ved Jakob, det er, at han også giver noget modspil.